Hej og velkommen til. I dag skal vi lige snakke lidt om Deacons og Homie. Hvad hedder det? Som jeg tidligere har sagt, så var Deacons den bedste Zigbee-gateway, jeg har haft. Altså, når man taler ren Zigbee. Og nu fandt jeg ud af for nylig, at der var nogen, der havde været så søde at lave en app til Homie, så man kan koble dem sammen. Og så kan jeg slippe for, at bruge Hue-gatewayen, som jeg bruger eller har brugt hid til, som en forlænget arm for Homie, når nu Homie ikke selv kan finde ud af at have mange pærer koblet på og styrer dem ordentligt. Lad os lige prøve at kigge lidt på det, fordi at jeg havde lidt problemer. Til at starte med, der kunne jeg ikke få joinet, hvis vi lige tager developer mode. Til at starte med, når vi gik ind under app settings. Når jeg gik ind under Deacons-appen, er der sådan set kun en meget simpel knap her, Discovery and Authenticate. Og ideen er så, at man over i Foscon her, eller Deacons, som Gateway Software også hedder, går ind under her og ind under Advanced og trykker på Authenticate App. Og så skifter over i Homie og trykker på Discover and Authenticate. Problemet var så, at hvis vi lige kigger under Advanced her, selve appen her, den fandt den rigtige IP-adresse. Den fandt ud af, at API-interfacet var på port 80. Men den fandt ikke WebSocket-porten, og den udvekslede ikke selv en API-key, som den skulle. Og i og med, at der ikke rigtig er sådan nogle muligheder, eller var ikke nogen muligheder for mig for på en nem måde at lave en API-key til den, udover at den selv requestede den, så kunne jeg ikke rigtig få det her løst. Jeg kunne sådan set ikke rigtig få skidtet til at virke. Jeg har også oprettet en bug report inden hos dem, der har lavet selve Deacons-appen her. Men jeg fandt så ud af, sådan rent tilfældigt, fordi jeg så sad og legede med herinde i developer mode, så prøvede jeg lige det samme herindefra, i stedet for på min telefon. Så authenticated den med det samme, og så har det sådan set virket lige siden. Det er en meget god ting lige at vide, hvis man har en iPhone, og bruger iPhone-appen til at prøve det her med, for det virker tydeligvis ikke. Hvis vi så kigger på noget andet, da jeg skulle tilføje gateway'en og ikke kunne få det til at virke, tænkte jeg jo selvfølgelig også på, om det måske var et eller andet med selv min Raspberry Pi, som jeg havde den her Conbi 2-stik siddende i. Derfor har jeg så også på min OnRaid-server her, så installeret en docker med Deacons i stedet for. Fordi min OnRaid-server, den har alligevel også en UPS siddende foran til noget nødstrøm. Og i og med, at jeg jo alligevel har mange forskellige ting kørende her i docker, så kunne jeg lige så godt smide den ind også. Der var så jo et lige et par små ting der, fordi at som standard, så forsøger docker-containeren at bruge et USB-interface, der hedder TTY-USB 0, mener det er. Hvor hvis vi lige kigger på her, /devices-dev, så hedder den på min server TTY-ACM-0 i stedet for. Så det skulle jeg jo selvfølgelig lige ændret. Og i modsætning til så mange andre docker-containere i OnRaid, så var der ikke lige noget smart sted at sætte det op her. Men jeg fandt så ud af, at hvis man gik under Advanced Settings og selv tilføjede det som et ekstra parameter, kunne man få den til at bruge det rigtige device. Jeg har så ydermere selv måtte, mount en app-datamappe også, som mapper den der path fra selve docker-containeren ud i den her path på selve ved min OnRaid-server. Fordi hvis ikke man gør det, så forsvinder alle de ting, man har tilføjet til gateway'en, når først der kommer opdateringer til ens docker-container. Og det er jo selvfølgelig ikke noget, man gider. Så er det godt lige at få gemt dataene ude væk fra docker-containeren. Det kan jeg jo ikke anbefale, OnRaid her, hvis man både gerne vil have en NAS, og også gerne vil have alle mulige andre services kørende, så ved godt, man kan få Synology NAS og sådan noget, der også kører Docker, og som kan nogle ting, men prismæssigt, der giver det simpelthen ikke nogen mening i forhold til at mokke en ganske almindelig PC op, og så køre med OnRaid. Men der kommer sikkert også nogle videoer omkring OnRaid, hvis jeg lige har et eller andet, jeg gerne vil sige omkring det. Men jeg tænker lige, at vi kan tage et hurtigt kig på Foscon gateway'en her. Lige når man logger ind, så
Jeg vil lige prøve bare lige at logge ud, faktisk. Det, når man logger kommer ind på hovedsiden, så får man sådan en fint overblik, hvor det eneste mulighed, man har, det er faktisk lige at logge ind. Og så ender man herinde. Og noget af det første, man skal have gjort, inden man begynder at tilføje enheder, det er at tilføje grupper her. Tilføje de forskellige rum eller grupperinger. Hvad hedder det? Fordi for eksempel så tidligere, Postcon Gateway'en her, så havde jeg både en gruppe, der hed spisestue, og en gruppe, der hed stue, og en gruppe, der hed sofastue. Hvor i gruppen, der hed stue, der var alle pærerne, og i de to andre grupper, der var de respektive pærer, alt efter hvor det var henne i stuen. Fordi så kunne jeg trigger dem forskelligt med kontakterne. Men i og med, at vi skal have tingene over i Homey, så ved jeg ikke lige, hvor meget det kommer til at gøre som forskel. Men jeg har alligevel tænkt mig at lave det meste af lysstyringen direkte her i Foxconn Gateway'en, og så kun sådan noget som for eksempel batteristatus vil jeg gerne have over i Homey, så jeg har et flow kørende, der fortæller mig, hvornår at batteristatusen er lav. Og så selvfølgelig, hvis der er noget der for knapperne, som skal styre flere ting, for eksempel noget som shellierne, som ikke kører på Zigbee, så vil jeg selvfølgelig også gerne have de kontakter og det over i Homey. Resten der tænker mig at lade være herovre, af den simple årsag, at jamen, i og med, at det kører på Foxconn Gateway'en, og jeg ved, det virker, eller Deacons Gateway'en, så kan jeg lige så godt lade det køre der, hvor den har upstrøm. Sådan så, at hvis strømmen går herinde på kontoret, så virker lyset stadig i resten af huset. Som man kan se, har jeg allerede tilføjet et par pærer, faktisk også tilføjet et par kontakter og en sensor. Det, der lige er med den her sensor her, det er, at hvis man trykker en ny sensor her, så har man ikke rigtig sådan noget, hvor der står Aqua eller Wyoming, eller hvad fanden de der kineser nogen de hedder. Men hvis man trykker på Other og nulstiller sensoren, så bliver den rent faktisk tilføjet, og som man kan se her, så ved den også godt, hvad det er for en. Så det virker. Vi kan jo lige prøve at tilføje under sensor. Nu har jeg tilfældigvis lige en IKEA-sensor her. Sådan en bevægelsesting. Tilføje IKEA bevægelsescenter. Så står der tryk 4 gange. 1, 2, 3, 4. Og den blinker rødt. Der var den. Så trykker vi lige ready. Og det var egentlig den. Hvad hedder det? Der går lige lidt tid før, at batteristatusen kommer ind på devices. Så den kan jeg ikke rigtig se på endnu. Hvis vi så tager en switch og siger til for en new switch. Philips Demo Switch. Og så har jeg lige en her, som jeg lige nulstiller. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Så gik den i gang med at nulstille den, kunne jeg se. Så er den klar. Jamen, det var egentlig bare lige et par hurtige demser for den. Så lad os gå over til telefonen. Så lad os sige plus ny. Den var lige der med det hele. Deacons. Okay, hvor er den her telefon langsom? Nå, det er der ikke noget at gøre noget ved. Lad os se. Vi har en IKEA trådfri sensor der. Installer, tak. Næste. Og der var den så. Nu har vi så, bevægelsesensor lige der, du. Den registrerede sådan set allerede, at jeg bevægede mig. Og tilsvarende, så kan vi selvfølgelig tilføje kontakten, hvis ellers den her gamle telefon, den gider. Jeg trykker og trykker, og der sker ikke en skid. Philips Hue Dimmer Switch. Og installere. Næste. Og så havde vi også Dimmer Switchen inden. Og som man kan se her, så viser den ikke batteristatusen til at starte med. Men
Hvis vi lige finder nogen, jeg har puttet ind her tidligere. Soveværelset. Og så. Så kan man se, at strømmen bliver vist korrekt, og det samme med, kom så, den her. Det var egentlig bare det her for den her video. Så må vi se, om der er nogen andre, der ligesom mig har sådan en konbil liggende i skuffen. De kan bruge til noget fornuftigt. Og som altid, hvis der er nogen spørgsmål eller noget andet, så skriv det ned i kommentarfeltet, så skal jeg nok vende tilbage.